Laugesen er ikke nemt, man er med på direkte TV her. For folk til at sige ting, de ikke tror drømme om. Det er ligesom forudsætningen for demokratiet, at pressen kigger magthaverne over skulderen. Rigtig god historie. Men jeg køber den. I kører den her. Det har du simpelthen et problem med højtuddannede kvinder i ledende stilling. Nej, overhovedet ikke. Jeg kan da lige smukke kvinder i alle stillinger. Jeg bliver sgu så tørst til at snakke om følelser. Så du indrømmer, det er det, der er sket? Ja, selvfølgelig.